Godt så. Nå, bingo-situationen. Bare rolig, mor. Jeg vil prøve at spørge hende rigtig pænt. Nå. Vær så god, pingviner. Hold da op. Jeg ser, du har fyldt min stue med pingviner. Undskyld mig, nabo. Hvad er der? Jeg har travlt. Er du sød at fjerne pingvinerne? Det har jeg altså ikke rigtig lyst til. Okay, jeg fjerner mine pingviner. Mange tak, nabo. Men hvor skal alle mine dyr så bo? Jeg tror, jeg ved hvor. Hej, nabo. Hej. Du godeste, det er alle mine nabos lammeting. Ja, jeg byttede dem for Bingos babybukke. Hvor er du bare smuk. Ja, du er. Ja, du er. Dine kæledyr er skønne, nabo. Babybukke skal have ro nu. Okay. Undskyld. Er alt, som det skal være? Ja, det tror jeg. Jeg vil sværge på, at jeg lod statuen stå her, men jeg fandt den derovre. Tja, du er sikkert bare ved at blive lidt skør eller sådan noget. Nå ja, helt sikkert. Hvad foregår der her? Hvor er min statue? Hør, hvordan er du kommet herud? Der er helt sikkert noget lusket på spil her. Hvad? Det er en magisk statue. Jeg vidste det. Du har solgt mig en magisk statue. Kan du så komme her? Hvor er I, I små forbryderspiger? Der er nogen, der ringer på. Goddag. Hvad? Det var sært. Jeg troede, der var nogen, der ringede på. Lige meget. Så går jeg bare ind igen og fortsætter med mine gøremål. Goddag. Hvad? Det er anden gang, der ikke er nogen her. Det er sandelig et meget sært sammentræf. Glem vandslangen. Og sluk for vandet. Nej, den anden vej. Luk og sluk. Du, Mille, jeg slapper slet ikke af. Salatdressing. Nu vil jeg sætte mig i min afslapningsstol og slappe af. Hvem har sat mudrede fodspor? Må jeg få en pølse til, Bluey? Vær så god. Mange tak. Endelig. Nu kan jeg slappe lidt af. Så er der pølser, unger! Flyt jer så lidt, salater. Det ser godt ud. Jeg elsker pølser. Jamen tak. Mange tak skal I have. Sig mig, vil I slet ikke rose salaten? Vi har også det her værelse. Har alt for mange computere og slet ikke nok senge. Og vi har det her værelse. Hov, gider I lige? Nej, der hører mig lidt for meget. Og her er det store værelse. Det har en stor seng og et tv. Og der er en dame i badet. Er det okay? Det snupper jeg, tak. Godnat. Den her pude er ikke særlig behagelig. Jo, den er. Nå, okay. Ja. Din skøre hjælper. Okay, vi ses i morgen tidlig her. Ja, og sørg for, at ingen forstyrrer min nattesøvn. Selvfølgelig. Min hjælper skal nok opføre sig normalt. Det håber jeg sandelig. Ja! Jeg er Pavlova, den berømte ballerina. Det er hende! Krik-krik. Min dansepartner har forstuvet sin onkel. Han er svag. En lille frø fortalte mig, at jeg kunne finde en ny danser her. Krik-krik. Du skal danse med mig i aften på det store teater. Mig? Ham? Dig. Krik-krik. Det var din plan fra starten. Krik-krik. Tak, søde lille frø. Kommer du?
Dolly. Basti vil aldrig tage dig med ud og storme et slot. Indy, du må hjælpe mig. Bluey er blevet helt gak-gak. Jeg må altså gemme mig. Åh, okay. Kom med. Baby! Baby! Winton, har du set min baby? Nej, desværre. Åh. Men jeg kan være din baby. Hurra! Tid til din flaske, baby. Ba-ba-ba-ba. Jeg tror, hun er væk. Tusind tak, Indy. Goddag, Polly. Godt at se dig igen. Åh, grøn plastik. Jeg er ked af, at jeg råbte af dig, Rusty. Og jeg er også ked af, at jeg råbte af dig. Skal vi lege farmor og børn igen? Ja, lad os det. Det er en fin kyse. Nej! Snifnuk vil have kort! Nu tror jeg, hvis din bror har siddet længe nok på toiletpapirstolen. Kom så, Snifnuk. Mor, hør mig. Na, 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 na. Snifnuk! Hvor er du en fræk lille unge? Personligt er et læs ikke længere nok. Nej, det dur ikke. Vi ses, Marker. Du må godt komme ud nu, Noller. Åh, skønt. For det her er faktisk temmelig pinligt. Du havde ret. Det var Snifnuk, der var den frække hele tiden. Undskyld, jeg ikke troede på dig. Og at jeg sagde, at jeg bedst kunne lide hende. Jeg elsker dig, mor. Det er en fugl. Men den ligger på jorden. Det er en lille undulat. Er den okay? Nej, den er såret. Hvad skal vi gøre? Vi må hellere hjælpe den lidt. Her, kom her. Au! Den bed mig. Tag dig sammen, bandit. Den er bange. Bluey, løb ind og hent din skotøjsæske og et viskestykke, så vi kan lave en lille seng til den. Okay. Hvilket et? Et fint tårn eller et rødt bjerg? Skynd dig lidt, Bluey. Rødt bjerg. Kom her. Vær forsigtig. Han er så let som en fjer. Sådan der, lille ven. Så lunt og godt. Hvad gør vi så nu? Vi tager til dyrlægen. Plejer fugle at køre i bil? Nej, de flyver som regel. Hvad hvis selen ikke passer? Bare rolig. Jeg ved præcis, hvad vi gør. Du er en god sikkerhedssel, far. Tak. Der er grønt, Marker. Læg den mobil. Ah, bliv ved med at være sikkerhedssel. Men den er fyldt med klatreting. Og mit kort over mor og farbjerget. Ja, jeg går den rigtige vej. Bingo. Sikke en fin udsigt. Den her del af bjerget hører mig. Nu vinder jeg, bingo. Klik billede, klik billede. Bingo, klik, hvad laver klik, du? Billed. Det er et kapløb. Klik billede. Nå ja. det her bliver nok temmelig svært. Det var så lidt.